Hvad så, folkens? Og velkommen til den her video. I dag, der spiller vi noget farming. Simpelthen. Om 22. Og jo, jeg har været inde og lavet map. Og sådan lidt. Købt maskiner og sådan noget. Så. Undskyld, fordi der ikke kom video ud i lang tid. Det er fordi, det er ved at være vinter. Der er ikke så meget at lave. Og så må I bare skrive ned i kommentaren, hvad I synes, vi skal lave. Nu har vi jo fået markræsbil. Så hvis I synes, vi skal lave noget her i vinteren med den, så må I meget gerne skrive.